Hej allesammen, det er Morten, AAM Skrrr. Lige inden den her video den starter, så vil jeg lige sige tusind tak. Okay, det kom lidt underligt. Jeg har været inde og kigge på mine statistikker her på min kanal. Yep, den type er jeg. Så så jeg, at jeg har over 140.000, der har klikket på den der klokke ved siden af subscribe-knappen. Jeg vil bare lige sige, det er ikke for at plære mig det her. Jeg er super stolt af det, så jeg vil bare gerne sige tusind tak. Det vil sige 140.000 for en notifikation hver gang jeg lægger en video. Det er jo helt hjernedødt. Men når det er sagt, hvorfor fanden lægger der Ludo i bag? Filasko. Min søster har ikke snakket om andet på det seneste. Det er meget, meget svært at skaffe de der filasko, er det ikke det, Pia? Jo! Jo! Vi har lægt i konsortcenter alle butikker. Og fundet filasko, så skal jeg med glæde filme, at jeg får filasko, så skal jeg nok tage på. I en video, så skal jeg nok vise dem. Ej, det bliver altså så spændende at se, hvad Morten nu har fundet på. Nu ved jeg godt, at det ikke er filasko. Så nu er du bare mega ligeglad. Hun ringer konstant til mig og siger, hvad kan jeg ikke købe filasko? Sådan der snakker hun ikke. Dårlig impression. Nu er I også begyndt at skrive, at jeg skulle gøre det til min lørdag med Morten. Hov, jeg har glemt at sige, at velkommen til lørdag med Morten. Er det overhovedet lørdag? Der er rigtig mange af jer, der har skrevet til mig, at jeg skulle købe filasko til Naja. Så jeg gik på nettet og søgte efter filasko, men det var altså ikke bare lige til. Naja, hun bruger størrelse 34. Ingen hjemmeside har størrelse 34. Alle steder er udsolgt. De her sko, de er udsolgt overalt. Jeg har gået derinde hver dag og kigget på nettet. Det er åbenbart en kæmpe trend, de der sko. I don't know. Dagene går, jeg prøver hver dag at gå ind og se. Indtil en dag, hvor jeg finder en hjemmeside, hvor det ikke er udsolgt. I know. Det her, det tror jeg virkelig, Naja hun bliver glad for. De ser sådan her ud. Hvide sko med et F. Jeg glæder mig til at se Nayas reaktion på, at hun endelig får de sko, hun vil have. Jeg lægger forresten lige et reklamelink nede i beskrivelsen, hvor I også kan finde skoene, hvor de stadig er på lager. Jeg har ingen idé om, hvordan man pakker en pakke ind, så jeg tager bare en masse tape på over det hele. Så jeg tænkte, hvordan skal jeg tage hjem til mine forældre, uden at det virker sådan lidt underligt? Mine forældre, de bor jo ret langt væk, så det er jo ikke bare lige sådan lige at tage derhen. Men jeg vidste, at mine forældre lige skulle til Polen, og så tænkte jeg jo, this is my move! Så jeg spurgte, om jeg ikke måtte tage med til Polen. Og det måtte jeg ikke. Og det måtte jeg gerne. Så tænkte jeg, nu har jeg muligheden for at give Naja pakken, uden at det ville være underligt, at jeg tager hjem til dem uden noget formål. Så vi skal simpelthen rejse til Polen, mine damer og herrer. Og ja, jeg har brune strømper, som jeg har haft i over 10 år. Det er virkelig good quality, altså ellers vil jeg ikke have haft dem i over 10 år, ikke? Så er der godt nok også fyldt helt op. Nu er der jo ikke plads til, at jeg kan købe nogle køleskabsdimsedutter, souvenirer. Jeg ved faktisk stadig ikke, om det er en trend med de her sko. Nu er der jo gået lidt tid siden sidst. Tænk, hvis det ikke er det. Det er godt nok lidt akavet, så. Så giver jeg Naja skoene, så er hun sådan, oh my god, det var så meget sidste uge. Så er jeg simpelthen ankommet til Vojens, woohoo! Jeg ved godt, det ligner, at jeg flexer min AirPods lige nu. Men altså, i virkeligheden hører jeg bare Britney Spears. Jeg er for doven til at tage dem af, bare fordi jeg skal filme. Men jeg ved ikke lige, hvor mine forældre bliver. De sagde, de ville hente mig. Men nu er jeg altså bare begyndt at gå. Det er sygt, at jeg ikke havde at filme i Vojens, fordi jeg tror slet ikke, folk er vant til, at der er nogen, der render rundt og filmer her. Ja, hej. Nej! Der kommer de jo! Hvor fanden er I? Hvor blev I af? Hej, hej. Hej, pas på mine AirPods. De var ved at falde. Hej mor, pas på mine AirPods. Hej, nej. Altså, er vi klar til ferie, Morten? Ej, de er ånden jobter. Vi er så... Ej, det var standard. Ej, Morten, det er min plads. Ej, må nu stoppe med det der med at være queen og pisse for en eller noget. Jamen, du ved godt, du skal til at slappe lidt af med det der. Jamen altså, herre bevares, så kommer jeg her altså. Så jeg lige ved nu at købe en ny telefon. I Bilka? Men hvad mere interessant er, er I klar til, er I klar til Polen? Ja, det kører vi i Montini. Det bliver sådan en rigtig roadtrip. Det rigtig... gør det, vi skal opleve en helvedes masse. Det næste blog, jeg kommer til at lægge ud, kommer I til at se hele den her tur til Polen. Herbert Grünemeier skal vi høre på vejen ned her i Sydborg. Nej, det mener jeg ikke det der. Se min nunder og min fileblues. Hvad er det? Har du fået fileblues? Du kan virkelig godt lide file, Naja, hva'? Ja. Har du lige været nede og købt den? Er det også en file taske så, eller hvad? Nej, det her det er nu, Morten, og du er helt blæst af det. Hvorfor er du så vild med file? Fordi at det er mega populært, og det er mega flot mærke. Man må godt nok. Det er jo billigt i Grækenland. Har du så alt, hvad du vil have nu, Naja? Nej. Der er ikke filesko! Mangler du stadig de der sko der? Kom nu, Max. Jeg har jo faktisk købt filesko til Naja. Okay. Ja, okay. Tak for hjælpen.
Hvor er den der dividuber hen til? Ej, har du købt AirPods? Nå, nej. Ej, det var... Det var ærgerligt. Det var ærgerligt, far. Det er AirPods. Siden hvornår er jeg blevet sådan en mærkedyr? Det er min far, der gør det til det. Ja, ja. Nu er det også på tilbud. Det er det meget. Hvad? Hoved. Ja. Hvorfor spørger du om, hvad jeg har købt? Det er jo bare papir, Naja. Nej. Måske er den til dig. Men du skal gøre noget, for at du får lov til at åbne den. Okay, hvad skal jeg gøre? Far, har jeg ikke eller noget mega klamt? Ej, jeg kan spise en skefuld æggesalat. Nej, du skal spise. Du skal spise den her hundegodbid. Skal den fandme også være en god gave? Du ved ikke engang, om gaven er til dig. Det kan være, det er en bunke sokker. Du skal have den ind i munden i 20 sekunder. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20! Jeg kan sige så meget, Naja, at gaven faktisk er til dig. Er det den, du vil have? Ja. Er det det? Nej. Ej, Naja. Hvad var det? Ej, tak. Det er da så let, Naja. Ej, nu bliver Rikke bare mega sygt. Det er ikke fake. Er du klar, hvor svært I var at få? De var udsolgt over det hele, Naja. Ja, det har de godt nok været. Det er virkelig ærgerligt, hvis det ikke er hendes størrelse. Ja, det er godt nok ærgerligt. Krydser. Det ser godt ud. Ej, dem kunne en fin pas. Det har jeg ikke lige regnet med. Nu er jeg bare blevet sådan en kæmpe en. Altså, nu har I fået, hvad I vil have alle sammen. Tak, Morten. Det var godt nok den bedste gave, man kunne få. Hvorfor køber du det til mig? Fordi alle siger, at jeg skulle købe dem til dig. Damn, Naja. Damn. De klæder dig, Naja. Og det er lige det her sæt, man skal have på, når man sådan rigtig skal blære sig. Fine bluser og fine sko. Og... Når du lige sådan rigtig skal ud og flexe. Ej, Morten. Jeg skal gemme kassen. Hvorfor? Det er hvad? Hvis det ikke er fake, det er ikke fake. Den er bare, det er bare en papkasse. Nej, Morten, stop. Jeg skal sådan hænge på min væg. Okay, ja, sådan en billedramme. En hænge papkasse op, det er det første gang, jeg har set det. Det pynter der med sådan en papkasse hængende der. Nogen vil have et billede af Madonna, og du vil have en papkasse. Det blev hun glad for, tror jeg. Det var skide godt. Ej, hun har bare, jeg kan godt sige det, hun har bare gået og... Husk at skrive ned i kommentaren, hvad der skal ske i næste lørdag morgen, eller hvad jeg skal gøre. I er med til at bestemme, hvad der skal ske, og i dag der er bestemt i, at jeg simpelthen skulle købe et par sko til Naja. Det var et specielt par. Okay, ja. Ikke bare et par sko. Ikke bare et par sko. Fila. Jeg har set sko. Ja. Det er et liv. Det er et liv. Men ja, jeg er glad for, at I så med. Vi ses i næste video. Ha' det godt, og ja. Mama. Abonner, det er gratis. Hej hej.